om ligger i midten nogle gange. Men det kan jeg. Kan I se nogle grønkorn? Skal vi prøve at finde dig, ikke være så op? Den skal vel i princippet være lige under den, skal den ikke det? Jo, det er det bedste i hvert fald. Den falder alt for meget til den side, så. Jeg skal bare lige hæve den her lidt. Det kan jeg ikke finde ud af. Du må have lavet en stabil holder. Ja. Lave det med kuldeleje. Det er jo bare et lille start-eksperiment. Lad os se, hvis du siger. Så den er ikke tænder på mig. Jo, du kan høre hver gang relæet tænder, så er det fordi der forbindelse Fuck, her. den er varm. Den er nu. Hvor skal jeg rette den her? Den springer nu over. Du skal lave omdrejningsfælder på bare lyden.